Ved du, hvad jeg drømmer om? Nej, det ved jeg ikke. Jeg drømmer om at spise mig med i nudler og spaghetti. Okay. Lille store verden, sig mig, gør det ondt. Vil du have noget fra Kondi? Nej, ellers tak. Hvad vil du så have? Ja, jeg vil have cola, cola, cola. Mit navn er Sten. Hej Sten. Hvad kan jeg så hjælpe dig med? Jeg kan prutte med mit røvhul. Ja, det problem har vi jo alle sammen. Rutterne, de lugter dejligt. Er det vanilje? Vil du være min kæreste? Jeg får glæde, for du var grim til mig. Hey, kan jeg bestille en burger? Jeg bad om en burger. Okay, fint. Nå, men kan jeg få andet med til min burger? Vil du være med til at lave sten, saks, papir? Ja, selvfølgelig. Du må bare ikke græde, når jeg vinder. Hvorfor skulle jeg græde? For jeg er en vinder, og pigerne kan lide mig. Ja, okay, det er nok også derfor, at du har så mange kærester. Nå, skal vi prøve? Sten, saks, papir. Nu! Held og lykke næste gang. Hey, hvad er det for en turnering? Det er... Okay, hvad står det så? Til hvem? Du har en kæmpe røv. Vil du være med til at drikke ham derhen? Okay, hvorfor ikke? Jeg er bedst, når vi er to, så ved jeg alting nok skal gå. Prøv at se, hvad jeg har fundet. Nej, jeg kom til det igen. Jeg kom til at slå alle mine venner ihjel. Nu skal jeg ud og finde mig nogle dejlige nye venner. Hvad er dit navn? Mit navn er fastelavn. Hvad er det nu, vi spiller? Vi spiller Fortnite. Jeg tager lige noget mælk. Der er ikke mere mælk.